Vi er i dag taget ud at besøge Genbrugsbørsens genbrugsbutik og café, samt antikvariat ude i Lindholm-centeret. I dag skal vi ind og besøge Kenneth, som er på arbejde inde i antikvariatet. Hej Kenneth. Hej, velkommen til Bogcaféen og Antikvariatet. Hej. Her der har vi over 5.000 bøger fordelt på i 2 etager cirka. Der er alt, hvad hjertet kan begære af spændingsromaner, og vi har LP'er og plader, og en afdeling med DVD'er, og ikke mindst børnebøger i kælderen. Men lad os lige komme igennem, og lad os se på det. Herinde til venstre, der har vi en bogcafé, hvor der er kaffe og sodavand til gunstige priser. Og der er også mulighed for lidt kage. Og kigger vi herover, der har vi alle LP'erne. Der er de gamle kraftige hernede fra de glade 50'ere og 60'ere, og vi har LP'er fra 70'erne og 80'erne. Går vi længere hernede, så har vi ind til højre her, der har vi vores CD-afdeling. Og der skal man faktisk også være hurtig både med vores CD'er, vi har så DVD-afdelingen her, vi ser nærmere på lige om lidt. Der skal man være en lille smule hurtig, fordi der er rift om tingene her. Og som sagt, vores DVD-afdeling, der er PC-spil og konsolspil for nogle af de her DVD'er, vi har. Og der er lidt, det er på ungedansk og dansk. Og går vi ned i kælderen her, der har vi spil og puslespil en masse. Og vi har masser af børnebøger til børn i alle aldre. Lige fra vuggestue til teenagealderen. Og alle klassikerne, Oliver Twist og alt, hvad der hører til. Det var vores rundtur i Genbrugsbørsens antikvariat. Kenneth, tusind tak for undervisning. Det er jo en butik med rigtig mange bøger i. Ja, men I skal være hjertelig velkommen til at komme forbi og kigge ind. Ja. Priserne de er rigtig gunstige. Vi ses.